Hvad så sammen, du er velkommen til min andre episode, og velkommen tilbage til en anden episode af min FIFA 21 AGF karrieremode. Det er i dag episode 27. Ja, jeg kan faktisk huske, hvad episode er i dag. Jeg har lavet mit hjemmearbejde. Og det er episode 27, og i dag bliver en episode, hvor det er, vi går ind i slutspillet her. For tredje gang. I det matchet, vi har lavet 27 episoder, og jeg har stadig ikke vundet Superligaen. Det ser dog meget sandsynligt ud, det kommer til at ske nu her, og i dag, så kan vi muligvis få det afgjort. Men altså, jeg siger det bare ikke godt. Det har ikke det har taget for lang tid, og nu skal det være. Det kan dog godt blive en lille smule interessant dag, fordi der er rigtig mange, der har skrevet til mig, at de synes, det er nogle gange lidt kedeligt at se det video, fordi de synes, det er for nemt for mig og sådan noget, selvom at vi spillede udgjort mod FCK sidste afsnit, hvor det var fuldstændig åndssvagt. Vi tabte til Vietnam, det var simulationskamp, vi tabte stort til Chelsea, men vi har vundet rigtig mange kampe i den her serie, og derfor så skal vi prøve noget i dag. Fordi der var en, der skrev til mig, for jeg har altid sagt, at jeg kan ikke putte modstandstype til, fordi det er alt for vildt med ultimative. Men man kan gå intakt ned i sværhedsgraden til legendarisk, og så putte modstandstype til. Så i stedet for at spille ultimativ uden modstandstype, så prøver vi at spille legendarisk med modstandstype. Det håber vi, det giver, jeg håber, det giver en sværhedsgrad, der er lidt bedre end ultimativ uden modstandstype, og lidt nemmere end selvfølgelig ultimativ med modstandstype. Det kan ikke mene, at jeg lige sagde det. Vi spiller med legendarisk modstandstype til i dag, det er det, jeg prøver at sige. Og vi kommer til at gøre det her imod FC Nordsjælland-kampen, så det bliver egentlig basic lille testkamp, hvor at vi altså jeg ved ikke, jeg har ingen idé om vi kommer til at tabe, vinde eller spille udgård, fordi at jeg ved modstandstype, det er fuldstændig åndssvagt, da jeg prøvede det med på ultimative. Men jeg tror måske, det er noget, man bare skal vende sig til, så jeg tænker, vi prøver det, og se hvad der sker. Nå, til jer, der gerne vil vide, hvilken kamp vi skal spille i dag, så er det ret simpelt. Vi skal spille FC Nordsjælland, vi skal spille mod FCK og FC Midtjylland. Det skal vi gøre i to episoder nu. Jeg tænker, det kan faktisk godt være. Ej, jeg tror, vi tager en episode med efter det her, for jeg tænkte, hvis nu på det tidspunkt, vi har spillet FC Midtjylland-kamp her, og vi har vundet Superligaen, så er der jo ikke rigtig nogen grund til at spille FCK Midtjylland igen. Næste episode bare for at spille den, så kunne vi lige så godt afslutte sæsonen i dag, men I skal også have lov til at stemme på nogle ting i næste episode, som jeg stadig ikke har fået planlagt endnu, som er nye sponsor og kit manufacturer. Så ja. Men for nu, så har vi en kamp imod Nordsjælland. Vi har hele vores første hold, hvilket som er lækkert. Der er ikke nogen, der alle har en god, alle er udhvilet, og jeg ved ikke. Jeg kan ikke huske det. Sidste gang, der sagde jeg jo for eksempel, at Søndergaard var gået op, hvilket som ikke var, han var været 75 spillet hele tiden. Jeg mener, at Lopez ikke har været 78 hele tiden, og jeg er ikke sikker på, at Højre har været 78 hele tiden. De er i hvert fald, jeg ved ikke, om de er gået op, men de er der i hvert fald. Og her går med dem her. Første kamp for dagens episode, og ja, hvis det var på normal ultimativ, så havde jeg selvfølgelig bare sagt, at alt andet end sejl er, hvad hedder det, forfærdeligt, men jeg ved ikke hvad. Nu finder jeg ud af, hvordan det kommer til at gå, om det bliver svært eller ej. Men vi skal i hvert fald i gang med kampen, og lad os se, om vi kan tage en sejr. God bolle til Kamaldin. Skal han bare skulle udefra? Det gør vi. Og min dame, hold da kæft. Okay. Når jeg skal være lidt sige indtil videre, så har jeg haft bolden kun. Altså, nu har jeg næsten ikke haft bolden. Og jeg føler ikke, at modstandstype med, eller legendarisk modstandstype til, det er decideret. Altså, nu har de ikke rigtig haft bolden, så jeg kunne sige så meget, men indtil videre, så synes jeg ikke, det har været svært en ultimativ. Men det er et godt skud. Målmanden vælger bare ikke at hoppe efter den, hvilket som er lidt sjovt. Men det er godt, Kamaldin gør det simpelthen til 1-0, og sindssygt. Og så står der 2-0 efter et kvarter. Jeg skal ærligt sige, lige nu, der føler jeg virkelig, at modstandstype til på legendarisk, det er meget nemmere end bare ultimativ uden modstandstype. Vanvittig god bold, der har vind. Lige et lille backheel under, jeg ved ikke, hvad den finte hedder. Men godt skud, finessen op i hjørnet, og 2-0 efter et kvarter. Lige nu, så ser det ud til, at vi skal tilbage til ultimativ, men ja, vi giver hele kampen, så må vi se, hvad sker. Der er rødt kort, og måske strafspark. Der er i hvert fald rødt. Der er ikke rødt kort. Er der frispark? Undskyld mig, hvordan er der ikke rødt kort der? Og hvor, altså, det er clean sweep. Kun nakker ham der. Det er jeg ved da, jeg brokker mig ikke. Nogle gange skal man bare kvartere, og så lader man brokke. Men her vi går, han skyder den, og jeg putter Rodon ind, for det, så scorer han. There we go. Sindssygt. Jeg tror, jeg kan huske, hvad modstandstype det gør nu. Det gør bare, at de finder hele tiden. Og det er egentlig sindssygt, fordi 90% af alle de finder, de laver, de er mega unødvendige. De finder sig selv. Altså, der er lige ikke nogen rundt om, når de finder. Så det er basically bare det, de gør. Og så er de mere aggressive. Så det er egentlig ikke. Altså, jeg synes, det er lidt nemmere. Kan vi lægge en bold derover til Lopez? Det kan vi. Han tager den ned. Og lang hjørne. Der vil gå med dem, og så står der 3-0. Ja, vi skal da op på ultimativ ud modsatte type til. Fordi modsatte type gør det tit bare nærmest, at de finder konstant. Det giver ikke rigtig nogen mening, de finder det lavt heller ikke. Når der ikke er nogen nærheden af dem. Men altså, ja. De er mere aggressive, hvilket som giver flere kontraangreb også.
Så det gør det faktisk nemmere ordnet. Så ja, inden så skal jeg spille med ultimativ uden modstand type, eller så skal jeg bare lære at spille med ultimativ plus og modstand type til, selvom det tror jeg, det har jeg prøvet før, det synes jeg var sindssygt. Men det gør, at jeg skal prøve det på et tidspunkt. Det kan være blevet bedre siden dengang. Igen, kontraangreb der, og Jonas Vind, skal han have et mål? Min damer og herrer, det skal han. Lang hjørne, bum, og så står der mål. Hvad fanden laver målmanden der? Jeg skyder det lige i midten på ham. Og han, I don't know. Men there you go. Ind under kontraangreb, og det er det eneste legendariske med modstandstype gør. En masse åndssvage finder for modstanderen, og en helvedes masse kontraangreb for os. Og den der bold der, flyver ikke lige mod målmanden. Han har ikke gjort det godt i hvert fald. Kommer til her, og to be honest, jeg ved ikke, jeg burde nok bare hurtigt simulere, eller bare simulere hen til slutningen af kampen, fordi vi kan få 10 mål den kamp her, hvis jeg bliver ved sådan her. Vi kan også, ved du, lad os fortsætte at se, hvor mange mål vi kan få, så har jeg en titel og thumbnail, det kunne altid være noget. Hold da op. Altså, jeg siger det bare godt. Jeg tror, jeg skal bare prøve at spille til vind, fordi den rekord, jeg snakker om, vi kunne slå med sidste, episode. Det er legit nu, han kan få de mål, han har brug for. Men der er gået 5-0, Søndergaard scorer. Og jeg kan ikke engang huske, om der er skudt målene. Men jeg ved ikke, om det er Søndergaards første eller andet mål, det der, men nu er jeg på tavlen. Der er offside, men du misser målet. Hvordan misser man et mål? Det er ikke lige så slemt som det Ego han missede mod Sønderjyske i fredags eller lørdags, men det er tæt på. Det her, det er godt. Randers spil. Kallesø kommer til linjen, får den lagt på tværs og derinde. Nej! Sure. Ved du hvad, jeg ved ikke hvordan det blev til et mål, men det er jeg så bare Sabi, han var overhovedet ikke dækket op, og han stod inde i feltet. Han var ikke offside eller noget. Der var bare ikke nogen, der dækkede ham op. Så tænkte jeg, lad os lige loppe den over forsvaret. Prøv at se der, Sabi, han står helt frit derinde. Der er ingen, der dækker ham op. Han er ikke i offside position. Bum. Og målmanden har, det er det 6. gang, jeg ser målmanden lave den der, animation der, hvor han bare ligger sig på den måde. Bam. 6-0. Hold da op. Så fik Nord sendt mål også. Ja, en ting jeg altid glemmer med, som jeg skal huske, det er, når der er sådan en kontraangreb der, hvor de ikke løber ind i feltet endnu. Jeg skal lade mig løbe ud af målet, fordi de løber altid, det virker altid, så det er lige en ting, det var en ting, jeg glemte der, men det skal jeg også lige huske, men altså, okay, kunne vi ikke lige have clean sheet, det kunne være sygt nok. Men nope, ikke i dag. Syv et. Jeg kan ikke huske sidste gang, jeg scorede så mange mål. Men there we go. Jeg tror, jeg har scoret 6 mål før en kamp på en karrieremål, men jeg har scoret off-cam, men altså her på YouTube, der mener jeg ikke, jeg har scoret så mange mål i en kamp før som 7, men nu er jeg i hvert fald 100% sikker på, at legendarisk med modstand type, det er meget nemmere end bare at spille ultimativ uden modstand type. Alright, vi kommer til den kampen her, og 8 mål i en kamp, det er ikke tit, man ser det, og 7 af dem kom for os. Ja, gigantisk sejr, og der var ikke så meget at sige der. Det er jo nok et rimelig kedeligt segment af videoen, det er ret ked af, men jeg kan sige, hvis jeg ikke prøvede det nu, så vil jeg bare prøve det senere hen. Og det er godt, vi finder ud af nu, det skal vi prøve igen det der. Men så ved jeg også bare, legendarisk uden modstandstype, det er i hvert fald alt for nemt. Spørgsmålet er bare, skulle man prøve ultimativ med modstandstype? Skriv ned i kommentaren, hvis jeg tror for den her episode, der tager vi det fra, men skriv ned i kommentarfeltet, hvis I synes, vi skal prøve det næste episode. Fordi jeg ved, Midtjylland og FCK, de er stadig vi kunne ikke vinde FCK sidste gang. Vi var så tæt på at tabe mod dem med ultimativ uden modstand type. Så ja, nu ser vi. Men der er gået 7-1. Skal vi lige se, det er vores største sejr, ikke? Jo, der er gået største sejr 7-1. Vores største nederlag 4-1 mod FCK. Vi har en simulationskamp her mod Vejle. Og vi hurtigt spiller kampen, skulle meget gerne vinde. Og vi spiller 2-1. Vind scorer 2 mål. Sådan. Det er seriøst det, vi har brug for det her. Jeg glemte faktisk at tjekke, om der scorede sidste kamp, og basic stats, det kunne faktisk meget sjovt. Men lad os lige huske, hvor mange mål Vind han har. Han har scoret 21 mål på 24 kampe, hvilket som siger, han skal score 9 mål på de næste 8 kampe. Det kommer til at blive svært. Jeg tror ikke, det kommer til at ske, men altså, jeg skal være ærlig at sige, lige nu, der fører vi Superligaen så stort, at jeg tror, jeg bliver nødt til kun at prøve at score vind nu. Okay, men vi kommer simpelthen til kamp nummer 2 for dagens episode, som bliver imod FC København. Og de er allerede et godt stykke bag os, så lad os bare håbe, vi kan få udbygget føringen. Vi kommer selvfølgelig til at spille kamp ultimativ. Kan vi tage en sejr? Jeg skal være ærlig at sige, det kan blive svært, men det ser vi. Jeg kan se, de har ikke...
de ikke vildt igen. Okay. I hvert fald, vi går i gang med kampen her. Og så, ja, lad os tage 3 point. Og lad os komme tættere på, at... hvad hedder det? Lad os komme tættere på, at sikre Superliga-titlen. Det kan være, at det sker i den her episode stadigvæk. Så det bliver lækkert, hvis det kunne ske. Hold da kæft. Okay, kan vi få... okay, vi kan ikke få et replay. Jeg skal lige se det der. Mate, det her, det er jo... altså, det er jo fuldstændig... prøv lige at se det her. Jeg prøver at skyde på målet, ikke? Og altså... hvordan kan jeg miss... så... den flyver lige tit ud af stadion, den her. Der skal heller ikke meget til, vel, men altså... holy shit. 3 mod 1 her. Det er ikke ligefrem en skide god situation, vi står i her, men... ja, der kommer den. Bum, så står der 1-0. Det synes jeg også bare vildt, ikke? Fordi vi har spillet meget bedre end SK. Vi har haft alt boldbesiddelse over alle chancerne, men det er kontraangrebet. Det fucker ting over. Og så står der 1-0. Far snak gør det. Ja, de har ikke vildt til at gøre, men de kan stadig gøre det. Det er pisse irriterende. Altså, come on. Damn it. Okay, jeg troede, at han ville skyde den over i venstre side af målet. Det lignede også virkelig, at det var den var hans fodpar, men han får den ned i højre side, og when there it go, Oscar Søndergaard gør det simpelthen til 1-1. Jeg vidste godt, at målet ville komme før eller siden. Selvom i sidste episode, der var det lige før, at det ikke kom. Men there it go, Oscar Søndergaard gør det, og masser af plads til ham derinde. Tænk bare, han skal bare have den. Og han laver nærmest en ydersidespark ned i højre hjørne. Altså på sådan her, det ligner virkelig, at han vil skyde den over til venstre, men han skyder den faktisk ned til højre. Og det kan godt være, det kan godt være, det der forvirrer Grydeboost, og gør, at vi står 1-1 lige nu. Oscar Søndergaard, altså han er en legende. Dejlig mand. Dreng, fuck han er 17. Goddammit. Løb, Lopez. Løb for Sivnus der. Kan vi lægge en bold tilbage til... nej, kan vi ikke. Nej, vi kommer til at lege her. 1-1. Ja, det ligner en tro kopi af sidste kamp. Det gør det faktisk ikke, fordi sidste gang der var vi virkelig presset. Og det var lige før, at de kom foran 2-0, inden vi kom foran 1-1. Eller inden vi kom tilbage på 1-1. Slutningen af kampen. Here we go. Vi ja, 1-1. Det ligner faktisk meget, at vi godt kan tage sejren her. Vi spiller meget bedre FCK endnu, og ja, vi skal bare fortsætte det, vi gjorde i første halvleg. Det skal bare fortsætte i anden halvleg, og så skal sejren nok komme. Ja. Ja tak, mine damer her. Jonas Vind gør det til 2-1. Det er lige præcis ham, jeg vil til at score. Now, vi har en kamp ud af de 8 resterende, hvor vi skal have 2 mål med ham. Og der er også masser af simulationskampe, så han skal også... åh gud, jeg er fuldstændig klønt, han skal også skrue alle simulationskampene. Men altså, ved du hvad? 22 mål op på lige nu. Vi har stadigvæk 7 kampe tilbage til den her, så han skal stadig have et mål mere. For at han skal have en chance for at bare score et mål i alle resterende kampe. Han kan selvfølgelig også tangere den, hvilket også er i orden. Men vi vil gerne have rekorden med ham, ligesom vi havde rekorden med Haaland i vejen til toppen. Så vil han gerne, så vi vil gerne have med vind her i AGF-karrieren. Men ja, 2-1. Vi fører det mindste. Jeg ved ikke, hvad der helt nøjagtigt skete der, hvordan det kunne lade sig gøre, men hvordan... det ligner nærmest... det var nok mærkeligt skud det der, men lige før vi gør til 3-1 der... kom så. Kom så, Vind. Kom så, Jonas. My man. Kom så. Det kan godt være, at Victor Nielsen er der, men du er hurtigere. Han er faktisk hurtigere. Alright, og så skal den være der. Lige den der. Skud! Hvad var det? Hvad var det for et skud? Jeg ved det ikke. Men hey, det er pisse ligegyldigt for der mål. Jeg skal bare lige sige, jeg var 100% sikker på, at jeg ville fuck det op, efter jeg tog det træk der. Jeg skulle bare skudt første gang. Tag lige træk der. Skyd den ind på Victor Nielsen. Rammer stolpen ind. Tæller det der som et selvmål. Okay, det tæller som mål til Jonas Vind. Okay, 23 mål, mine damer og herrer. Det han skal også gøre nu, det er bare, at skudt et mål. Vi har spillet 23 kampe. Ja, nu skal jeg lige snakke dansk her. Nej, så lige nu der er det faktisk sådan, at Jonas Vind, han skal score 7 mål på 7 kampe. Så han skal bare score et mål alle næste kampe. Og så vil han tage rekorden. Fuck, hvor lækkert. Kom så, det kan han godt. Han skal bare lige score i simulationskamp, det er det, jeg er bange for. Med mindre. At han gør det til 4-1, mine damer og herrer. Vi fuldstændig knækker FC København. Og gør det til 4-1, og det er næsten lige før, at... altså, det er jo åndssvagt det her. Jeg siger det bare ikke godt. Næste sæson, vi synes hold, det bliver nok forhåbentlig bedre i sidste sæson, vi kommer til at spille med AGF. Og det er næsten, vi bare skal simulere hele Superligaen og kun spille Champions League der. Men altså, der går Jonas Vind gør det. Nu skal han score 6 mål på de resterende 7 kampe. Han er så tæt på lige nu. Grydeboost, vi har en mand her, der skal slå en rekord. I har tabt kampen.
Lad den nu bare lige gå igennem. Altså, I har ikke noget at spille for alligevel. Vildt nok redning, men altså... Hvis Jonas Vind havde skruet der, det kunne være sindssygt. Kommer slutte den kampen her. FCK presser på. Det rimede. Men altså, vi lader ikke flere mål gå ind. Det er fuldstændig vanvittigt at tænke på. Vi har skruet 11 mål på to kampe. Og i begge kampe, der har vi også lige lukket et mål ind. Altså, det er... Flækken, han kan bare ikke holde clean sheetet. Måske kommer en chance her. Nope, vi får den lukket ned. Og fyrer den her bold opad. Kan Jonas Vind? Hvis han har fået den her, det kunne være vanvittigt. Men kampen kommer til slutning. Vi tager endnu en sejr, og ja, vi er flyvende lige nu. Den eneste måde, det kan blive svært på, det er, hvis jeg putter modstand type til på ultimativ. Men jeg er bange for, at det bliver det sted muligt. Og nu skal vi møde FC Midtland, og FC Midtland, de er ikke dårlige. Så ja, det kommer i hvert fald til, det kommer til at blive næste episode mod Nordsjælland. Vi kommer til at prøve det, hvis det bliver noget tidspunkt. Men ja. Vi kommer til situationskamp her mod Randers, som vi jo egentlig i princippet burde spille, fordi de ligger på en 4. plads lige nu. Men jeg vil rigtig gerne være halvvejs færdig med, med slutspillet her, inden vi er inden episoden er slut. Så det kan godt være, at vi spiller mod Randers. Det er vores sidste kamp, så det er siddet til næste episode. Der spiller vi FCK, Midtjylland og Randers. Så ja. Men for nu, så vælger jeg at simulere kampen. Og kan Jonas Vind få et mål? Det kunne være lækkert. Det kan han ikke. Lopez scorer. God damn. Men det er også fint nok. Vi scorede jo, hvad var det? Vi scorede hat-trick med ham sidste kamp, så ja, han burde stadigvæk have en rimelig god chance for at gøre det. Mine damer og herrer, det er tid til sidste kamp for dagens episode, og det her, det er muligvis den største kamp i hele serien, fordi det her, det er kampen, der kan afgøre, om vi skal vinde Superligaen. Alt vi skal, det er bare ikke at tabe mod Midtjylland, og så har vi sikret os Superligaen, fordi de skal bruge 18 point til at indhente os, og det, fordi de har 6 kampe, på 6 kampe kan man maks fra 18 point. Så vi kan se nu, vi fører med 18 point. Så hvis vi bare får udgjort her, så har vi vundet Superligaen. Så det er så simpelt. Vi skal bare ikke tabe, og så vinder vi Superligaen. Om vi taber kampen, og vi taber alle kampe fremover, så ser det nok ret usandsynligt ud, at vi vinder Superligaen. Men vi skal bare bruge 1 point i alle de resterende kampe, vi spiller, og så burde vi meget gerne vinde Superligaen. Så lad os komme i gang med kampen mod Midtjylland, og lad os håbe på det allerbedste. Det burde ikke være så skidesvært. Vi skal bare ikke tabe. Og så er jeg tilfreds. Måske få nogle mål med Jonas Vind. Det kunne også være lækkert. Men lad os komme med om kampen. Og lad os... jeg ved ikke, om vi løfter... Jeg tror ikke, vi løfter trofæet nu. Men jeg tror, vi får nogle animationer til sidst. Med at vi jubler over, at vi har vundet Superligaen. Så lad os komme med om kampen. Og lad os holde FC Midtjylland væk fra at score. Det er egentlig det vigtigste. Det er sådan set lidt ligeglad med, om vi spiller udgået, eller hvad vi gør, så længe bare ikke taber. Det er det vigtigste. Ja, altså jeg vil sige, vi presser lidt, men Midtjylland, de er også okay. De er godt med, de har boldbesiddelse. Men altså, jeg tror, hvis der er nogen, der scorer nu, så bliver det nok også. Måske vi kan noget, fordi Jørgens Park her. Kamaldin ligger den over til Sabi. Søndergaard, finesse udefra. Vind, den ligger lige for fødderne af Vind her. Kan han komme igennem? Det kan han ikke. Damn. Okay, jeg ved ikke, om vi er uheldige, eller om vi stadig, altså, vi, jeg ved ikke, hvad der sker. Vi har så mange chancer i den kamp her lige nu, og der ser ikke ud til, at der er noget, der går ind. Der var lige en lille tørke der chancer, hvor der ikke rigtig kom noget, men den der gør, altså, hvor er det uheldigt, at vi scorer. Men altså, to be honest, det er ligegyldigt, for vi fører stadig Superligaen, og lige nu, der, hvis det her, det er, altså, proviseres lige nu, der er provisorisk, lige nu der har vi vundet Superligaen, hvis vi slutter sådan her. Så jeg er egentlig meget tilfreds. Men altså, det kunne godt lige have været et mål, det der. Alright, først er jeg done. Og ja, som sagt, vi har vundet Superligaen lige nu, som det ser ud. Og vi skal bare holde det her i anden halvleg. Det ligner heller ikke rigtigt, at Midtjylland, de har noget. Lad os lige kigge på kampfejlen her. 10-0 skud. Det siger sig selv. Vores hold er for OP. Altså, vi er legit et hold, der er for god til Superligaen. Vi er den danske PSG. Altså PSG, jeg ved godt, de lige har tabt Ligue 1 til level. Men med det hold, de har nu, med Messi og der snakker om Pogba og Hakimi, Donnarumma, Neymar, Mbappe. Det hold, det er alt for godt til fransk fodbold. Og det er det samme, vi er. Vi er alt for gode til dansk fodbold. Så der er ingen tvivl om, at den næste sæson, der er Superligaen sådan lidt anden prioritet, hvor Champions League er første prioritet. Og måske endda Europa League, hvis det der vil røve ud, som det godt kunne ske. Men altså, ja. Oh my god. Please, gå væk. Nej. Hvordan? Oh my god. Vi har haft alt spillet i hele kampen. Og så kommer den der. Legit.
altså det her, det var legit ment til at være dagen, hvor vi skulle have, altså det var ment til at være en episode, hvor vi skulle afklare Superligaen. Og nu står vi her, bagud 1-0. Oh my god. Det er jord med dem her. Så må Superliga tilfældet bare vente til næste episode. God damn it. Åh, oh, Midtjylland. Fucking Midtjylland. Ja, yeah, ja. Yeah. Så må det jo vente med at vi løfter det trofæ. Well, ja. Yeah, det er sgu lidt ægget det her, men det er jo god. Kampen kommer til slutning, og vi taber 2-0 til AC Midtjylland. Hvilket som, ja, yeah, ikke var noget, jeg havde regnet med. Men Superliga tilfældet venter bare til næste afsnit. Det er også i orden. Det er sgu fint. Goddammit. Heldigvis, mine damer og herrer, så ligger landet stadigvæk sådan, at vi stadig bare skal spille uafgjort i en af vores resterende kampe, så vi vundet Superligaen, fordi de skal bruge 15 point for at udligne med os, og ja, de kan få 5 point på de sidste 5 kampe, så det bliver stadigvæk, altså vi skal bare have point næste episode. Men kunne I ikke lige se, hvis jeg ender med at tabe alle kampe næste episode, og det går helt galt. Altså vi skal starte med FCK, så har vi Vejle, så jeg ved ikke, om vi gør det med FCK, men så kan vi i hvert fald gøre med Vejle, der burde vi kunne afslutte det. Men mine damer og herrer, det er også her, jeg vil afslutte episode. Næste afsnit, det bliver allersidste afsnit for den her sæson. Og jeg tænker, vi skal... Jeg ved ikke, om jeg skal fortsætte med Audi og hvad hedder det, Adidas for næste sæson. Og bare lade med at lave nogle... spørgeskema omkring, hvad vi har. Skriv ned i kommentarfeltet. Vil I gerne have, at vi skifter Audi og Adidas ud? Eller vil I gerne have, at vi bare beholder Audi og Adidas for næste sæson? Fordi jeg er lidt i tvivl der. Men i hvert fald, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I smed på video. Hvis I godt kunne lide den, må I meget gerne smide et like af nye, og I kan subscribe, hvis det er kæmpe surprise, hvis I kan gøre det. Og så ses vi til næste video med Audioskud. Peace.